sammen, og velkommen til en ny episode. Som I kan se, så regner det lidt i dag. Jeg var ude og høfte en hel masse i går i nat, fordi jeg kunne se, at det blev regnvejr. Så det er jeg så færdig med i går, men jeg skynder mig lige at løbe over, for jeg har et enkelt læs herovre, jeg er ikke nået op med. Så det skal jeg lige over med. Eller op med. Så. Og som I kan se, så har Victor været her med den der til at fælde træer med. Så det kommer han at gøre på et tidspunkt. Tror jeg. Så. Men ja, jeg starter lige den her op, og så får kørt op med det her. Så vi lige kan farve af det sidste her, så nogle flere ting i kassen. Vi brønder lige op med det her, så det vil jeg skynde mig at gøre. Så ses vi, når jeg er op og har fået solgt og tilbage. Så er jeg ved at være tilbage og har været op og læst det sidste korn af. Så nu vil jeg lige se, om jeg kan få pakket den her ind. Det kan jeg ikke der. Så den parkerer vi bare her. Så vil jeg lige drøne op til forhandleren, tror jeg. Det vil jeg lige gøre. Drøne det op. Jeg skal op og have noget klov og så en sovmaskine. Og jeg har snakket lidt med forhandleren om, hvad jeg skal gøre, hvordan og hvorledes. Men det må jeg lige se, hvordan jeg vil gøre.
løber der. Jeg løber lige ind til forhandleren, og så ser jeg lige, hvad jeg kan finde ud af med ham. Så det vil jeg gøre. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg fik snakket lidt med forhandleren. Jeg fik købt mig en plov, og så fik jeg leaset en såmaskine og en en traktor, så jeg lige kan komme igennem det her. Men jeg fik også købt en plov. Vi starter lige den her op. Vi skal lige have den der plov på, så vi kan få plovet. Stopper lige den der. Så hopper jeg lige ud. Det begynder jeg mig lige. Den her over kan godt trække den hjem, tror jeg. Såmaskinen. Kører hjem med det her, så vi ses hjemme på gården om lidt. Så hej så længe. Men så er jeg kommet hjem på gården, så jeg vil starte med at få døjet den her mark. Så det vil jeg gøre. Og det vil jeg nok tage som en timelapse, det hele. Så
vil komme tilbage, når jeg har pløjet det her færdigt. Der er ingen grund til at lave det til en tandlæge, fordi det her går lang tid. Så det vil jeg lige gøre. Så vi ses, når jeg er ved at være færdig. Så er jeg lige ved at være færdig med den her omgang. Så det var ikke så længe. Der mangler lige et par stykker her, som jeg lige skal have taget. Så er jeg ved at være færdig. Så det får jeg lige taget. Og så skal vi i gang med at så nogle sojabønner bagefter. Jeg har brugt egentlig i marken kalk, men jeg ved ikke rigtig, og jeg kan nok godt lege en kalkspreder og så lige den og så købe 2.000 liter kalk, og så lige få spredet ud på den her, og så få sået. Det må jeg lige se, om jeg ikke kan få gjort. Men det må jeg lige finde ud af. Nu skal jeg i hvert fald lige at gøre færdig. Så må jeg lige se, om jeg når at få det gjort. Jeg er ved at være færdig her. Jeg mangler kun lige det sidste her. Jeg tror, jeg mangler en... Jeg ved ikke, hvor der er været, der er blokeret.
er ved at være færdig. Det er lige den her. Det er sådan lige det der. Så er jeg lige færdig med det her. Så laver vi lige dig her. Så skal vi bare lige have sovet. Jeg tror faktisk, at jeg vil løbe op og få noget frokost. Så vi ses i næste episode. Så kan I have det godt, og hej så længe.